Vi skal nu bruge SketchUp, og vi skal tegne nogle firkanter og nogle trekanter, og vi starter med at lige at ændre det, så vi får det over på ISO. Sådan der. Så ændrer vi også lige kameravinklen til det der. Godt. Så bruger vi bare den ganske almindelige blyant, og vi har ligesom de forskellige akser her, og vi starter bare herinde fra midten, fra hjørnet af, og trykker først med blyanten derned. Og nu vil vi gerne have en bestemt længde på, og der kan man se nede i højre hjørne, at den sådan ændrer i længden. Og vi vil gerne have den til at være 3 meter, så vi trykker egentlig bare på 3, og på enter, og så har vi den på 3 meter. Det gør vi så også med alle de andre. Den næste her, den vil vi gerne have 4 meter. Og hvis man ser på linjen, så skifter den farve. Så er vi ude i 45 grader, og her har vi 90 grader fra vinklen af, og det er den vi gerne vil have. Så vi trykker på 4 for at få den på 4 meter, og trykker enter igen. Så vil vi føre den her over på den grønne, eller på den røde akse her. Så kan man se, at den skifter farve til grøn. Det betyder, at den er i 90 grader. Så trykker vi bare på enter her, og der kan vi lige føre den tilbage. Sådan der. Så skal vi bygge lidt opad, og her vil vi også gerne have den til at være 3 meter. Trykker på 3 igen. Enter, og så bliver den 3 meter. Så skal vi henad. Det var 3 meter. Og så vil vi lige flytte lidt på den, fordi nu kan vi faktisk ikke se noget mere. Så trykker vi på hånden hernede, og så vil vi lige flytte op, så vi lige kan se hele figuren. Så skal vi henad, og der kan man se, at der kommer nogle hjælpelinjer nedad. Der kan vi se, at vi er godt på vej, og vi skal have den til at være rød. Og vi skal have den til at være 4 meter, og det er den. Sådan der. Så fører vi også lige ned her. Går vi lige over her igen. Så fører vi også lige en linje ned her over i hjørnet. Og så er de 2 af siderne færdige. Så skal vi have bygget herover. Der har vi 3 meter. Bygger lige ned. Og så har vi endnu en side færdig. Og så er det kun lige at slutte den her færdig her. Og så har vi altså en firkant, der er 3 gange 4 meter og 3 meter høj. Så vil vi også bygge nogle trekanter ovenpå. Og vi vil gerne have ændret lidt på vinklen. Og det gør vi hernede. Klikker vi, og så kan vi bare trække den rundt. Nu vil vi se hele firkanten. Og vi vil gerne have lavet et lille hus. Så vi skal have lavet et lille tag. Og hvis vi følger linjen her, så kommer der lige pludselig et sted, hvor der står midtpunkt. Og der klikker vi. Så vil vi gerne have, at huset har en taghøjde på 2 meter. Så gør vi sådan der. Fordi så kan det nemlig nemt lige at tegne en trekant ned til hver side. Det samme gør vi over den anden side. Finder midtpunktet. Går 2 meter op. Og man skal være opmærksom på, at man ikke går til siden. Så kommer den til at se mærkeligt ud. Sådan der. Det bliver et mærkeligt tag, hvis vi gør sådan der. At man går op, lige op, har den blå farve, trykker, man gerne vil have den 2 meter, og enter. Og så finder man lige ned siden her. Sådan der. Så er gavlene på plads. Så skal vi lige have lavet en rykning på den. Så vi får kører vi den over til den anden side. Trykker på enter, og så gør den egentlig selv, lukker den selv af. Så nu har vi et lille hus. Sådan her. Og så vil vi proppe alt muligt ind. 3D-figurer, alt muligt, men det er en helt anden forklaring. Tak for i dag, og farvel.